sætter på nye værelse, ikke? Det er så her, hvor der bliver lagt musik hen over på videoen. Nu fik du noget af den lille øl, ikke også? Vil du så også have noget? Nej, det vil jeg jo sige til dig, så er jeg næsten ikke noget. På trods af det. Men er det brændende godt? Gammel er den hund der? Ja.
basket for